Hej, Dorte Gram fra Run and Yoga Retreat. Jeg er i Budapest, ude på Margretheøen, der hvor vi skal holde løb og yoga retreatet her i Budapest. Ude at løbe på den 5 km lange løbebane, der er rundt om. Som du kan se her i baggrunden, at der er en, der løber på. Jeg skal se, om jeg kan fange den med lidt bedre lys. Det er rigtig meget solskin lige nu, så det er svært, men som du også kan se på billederne, der er, at det er 5 km rundt på øen. Den lille bitte ø, som er lidt over 5 km lang, og så er den 500 meter bred. Så der er også masser af skov og masser af grønne områder. Og der er også vandet, som den ligesom omgiver sig af, hvor man kan komme ned og stikke fødderne lidt i vandet og blive kølet lidt af, medmindre det allerede er lidt koldt i vejret. Ja, men det var bare alt for nu, så jeg håber på, at du vil kigge på vores program, hvor der også vil være masser af yoga. Så man kan sige, det laver vi nok indenfor, hvor vi laver det, eller også så laver vi det udenfor i parken, hvis vejret tillader. Der er rigtig mange skønne områder. Så jeg håber, du kigger på vores lille program og tager med. Det skal du virkelig give dig selv. Hvis du aldrig har været i Budapest, så er der jo også masser af skønne caféer, restauranter, shoppingmuligheder, så der er simpelthen alt, og der er spa-muligheder. Vi bor jo på et luksushotel, så der er masser af muligheder for spa og total forkælelse for dig. Tid kun til dig. Så håber du tager med. Hej!